Hej, jeg hedder Mary. Jeg er netop blevet færdiguddannet fra det fysiske kunstakademi i Odense. Jeg har rigtig mange, jeg kan godt lide kunst. Rigtig meget forskelligt, også alt muligt andet anderledes, end jeg selv laver. Men, til den her udstilling, der er der udgivet et katalog, hvor jeg har nævnt tre forskellige kunstnere, som på en eller anden måde synes, at jeg har brugt i en samtale til værket. Og det er Louise Bourgeois, som også er udstillet her på Gamle Strand før. Og så er det Anna Inin, som er en forfatter. Og så har jeg også nævnt en anden forfatter, der hedder Sylvia Plath. Jamen, hvis jeg skal citere mig selv i kataloget igen, så er det dels en insisteren og et mod og en brutalitet.